Hej og velkommen til. Jeg vil snakke om det lille kursus, jeg har, som er at sætte din egen webshop og WordPress hjemmeside og blog op. Og det kan du gøre på det her lille kursus, hvor jeg faktisk viser dig, hvad du skal gøre meget hurtigt. Og hvis du stadigvæk har spørgsmål, så kan du være med i gruppen. Jeg har en Facebook-gruppe, der når du køber dig ind i kurset, så får du også adgang et år til den her gruppe, hvor jeg kan hjælpe dig med spørgsmål i forhold til alt muligt andet. Sådan. Og ja, så hvis du har brændt efter at få sådan en WordPress hjemmeside, og du har tænkt, jeg ved ikke, hvad man gør, bla bla, så er det her kurs for dig, fordi det er meget easy at forstå, meget let at forstå. Og igen, hvis du har spørgsmål, kan du altid spørge mig, du har et helt år, hvor du kan spørge mig, om jeg kan hjælpe dig med de tekniske ting, som du ikke forstår, for der er rigtig mange kvinder i business, som ikke har forståelse for det her. Og så siger du måske, jamen jeg kan bare bruge Wix og sådan noget. Ja, men det koster mega mange penge i forhold til at have WordPress. Og med WordPress, der kan du altid skalere, hvis din business vokser. Og det er derfor WordPress er godt, og det er også en af de mest kendte platforme. Også bare fordi det er billigere, fordi man skal betale for alle de der ekstra ting, for eksempel drag and drop og bla bla bla, som de har på Wix og Squarespace. Der betaler du jo for at være inde på deres platform. Man betaler ikke for at være på WordPress. Det du betaler for, det er dit domæne. Du betaler for også at have hosting ved og hosting, det vil sige, det er at bo, at du bor ved en udbyder. Og det er så, at du har dit domæne her ved den her udbyder, som hedder one.com eller simply.com. De giver dig så tilladelse til at bo der og have din adresse der. Og det er det, der koster dig om året. Og ikke at have hjemmesiden inde ved Squarespace eller Wix. Men fordi du skal ikke betale for WordPress. For at være inde på WordPress, ligesom du skal ved Squarespace og Wix. Så der sparer du de penge ved at have WordPress. Men skal selvfølgelig betale for at have adressen ved one.com Simply eller SiteGround, eller hvem du nu vælger at blive hostet ved. Altså have din adresse ved. Så derfor anbefaler jeg WordPress. Og du kan også selv styre din WordPress, for du tænker, det er jo så teknisk. Men der er elementer, som er en drag and drop, som de også bruger i... det bruger de også inde på Squarespace, og det bruger de også inde på Wix. Der bruger de også den her drag and drop, og det har man også med elementer i WordPress. Og du kan så betale for det, eller lade være. Altså den side, jeg har nu, du kan gå ind og se på min Anayas website shop.com, den er lavet uden betalt elementer. Så man kan sagtens lave en uden at også skal betale for at have Elementor Pro. Men hvis du gerne vil have masser af andre ting, du kan lære dig, så kan du også investere i det. Men det er op til dig. Og så er det bare simpelt, når du har den her støtte. Det er simpelt, når du har den her støtte fra mig af, som faktisk forstår, hvad alt går ud på. Når du bare tænker, nu forstår jeg det ikke igen, så spørger du ind i gruppen, jeg er der til hjælp et helt år. Så jeg siger, det her, det er det her tilbud, det er vildt, for det er 2.500 for et kursus for at sætte din egen hjemmeside op, og spørge i et helt år om hjælp. Det får du ikke andre steder, altså. Og det er også kun det her år, jeg har det. Efter det, så kan du ikke få det til sådan en pris mere. Så jeg vil hoppe ind nu, hvor det er, at jeg også er i den her fase, hvor jeg er ny nu. Fordi når jeg først er kommet i gang, så kommer prisen også til at stige for det her. Fordi det her, det er, fordi jeg også er en opstarter. Så du får opstartsprisen her. For 2.500 får du et års medlemskab. Du kan spørge mig om alt til din WordPress-side. Og du får også det der kursus, så du altid kan gå tilbage. Hvad var det, jeg skulle trykke på? Hvilke themes var det, jeg skulle vælge? Hvad er elementer? Bla bla bla. Altså, der har du altid adgang. Og i det her år, der kommer jeg også til at uploade flere videoer til at hjælpe jer og guide jer. Så det her, det er once in a lifetime, for det kommer ikke igen efter det her år, fordi det her, det er læring for mig og for jer. Men med den her WordPress, du kan skalere din business, du kan komme ordentligt i gang med din business, du kan faktisk, for jeg kan også tilføje WooCommerce også, så du faktisk derindefra har din egen webshop, hvor du så kan sælge din digitale kursus igennem der. Og for at jeg skal sætte det op for dig, eller hjælpe dig med det, der er der en lille ekstra betaling, men du kan få det op, så du også allerede kan begynde at sælge. Altså,
Det her det er en no-brainer. Du kan komme i gang med at sælge med det samme. Du har en hjemmeside, du har et sted, hvor du kan lede folk hen, de kan læse mere om, hvem du er. Altså, ja, jeg synes, det er en no-brainer. Men ja, send en besked til mig, hvis du vil vide mere, og så hvis du vil købe det, så lægger jeg linket her i liven, under liven i kommentarfeltet. Jeg ønsker dig en rigtig god dag.